der på et tidspunkt, de har en musikaften, og hun bryder sammen under den musikaften. Den her ellers så rolig og fattet og resigneret dame, der tilsyneladende er blevet fuldstændig tømt for enhver lidenskab, hun lige pludselig bryder sammen i en krampeagtig gråd. En musikaften, aha! Der er også noget, der passer lidt med vores emne, at musik gør noget ved en. Der er i høj grad noget med, at det gør noget ved hende, det der sker ved den musikaften. Det er så meget langt fra skiffel, det de spiller. Det er, der bliver nævnt Beethoven og Mozart og sådan nogle ting. Og så kommer der så sådan en lille engelsk, gammel engelsk vise, som er noget med, som netop handler om noget med tab og sådan nogle ting. Sådan et eller andet med, at jægeren tog min fugl, og nu sidder jeg i haven og græder og sådan noget af teksten. Og det går altså lige ind og rører ved et eller andet og gør noget ved hende. Så den her ellers så fuldstændig tilsyneladende fjerne lidenskabsløse dame helt bryder sammen. Så der er alligevel nogle lidenskaber i spil. Og nu må jeg til at nærme mig, kan jeg godt se på det hele, men jeg har virkelig lyst til at sige en hel masse om den her bog. Og jeg tror simpelthen, vi bliver nødt til at gå mere ind på den, fordi at det er altså et så godt og inspirerende input til vores emne, selvom den så ikke direkte har med emnet at gøre, selvom der ikke er nævnt noget som helst med unge mennesker, der danner skiffelgrupper og sidder og synger glade sange og glider på vaskebrædder, så så er der sådan i forhold til alt det med livssyn, ideologi, verdensopfattelse osv., altså der er det et så inspirerende input, det her, så man tror, det er løgn. Og så kan man jo på alle mulige planer vælge at læse bogen som en analogi. Altså den her fysiske indspæring, ikke? Altså den her fuldstændig, altså næsten Tonne Rose-agtige ting her med den her dame. Altså den helt oplagt, det er selvfølgelig at læse det som, altså at tage det som en analogi, give for en indre historie, at en indre følelse af indspæring, at man kan være fastlåst i en situation, og så kan det godt være, at man ikke bliver holdt indspærret på et kort gods, og folk går og lurer på en, men man kan godt være rent mentalt der. Og det er selvfølgelig måske den mest oplagte og indlysende. Men også i det hele taget med situationer, der kan være fastlåste og trænge til at blive brudt. Og det er jo så også i virkeligheden det, skiffelmusikken handler om. Det handler jo i høj grad om at bryde fastlåste situationer. Det handler om at se muligheder i høj grad. At her har vi, okay, vi er nogle unge mennesker, vi vil gerne spille noget musik, det har vi lyst til, men egentlig, vi har jo ikke rigtig nogen penge, så vi kan gå ud og købe nogle instrumenter, og det er altså ikke lige fordi vi sådan er inde i alle mulige finere og højere musikteori, eller lige ved noget om det, og egentlig kan vi jo ikke rigtig noget, og hvad pokker gør vi så? Jamen altså, hvor der er vilje, er der vej. Og det er jo lige præcis det handler om med at finde muligheder. Altså Bird her, han taler meget om netop improvisationsmomentet i jazz. Med at man, det er at improvisere. Og at improvisere er jo også at få øje på muligheder og sige, jamen altså, okay, er det sådan landet ligger, jamen så er det vi forholder os til, så bruger vi det. Jamen, den der med at bruge, hvad man har, det, der er et eller andet der, der minder om at improvisere. Altså, så kan det godt være, at de store jazzmusikere har stået med fine trompeter og saxofoner, der kostede en halv bondegård. Ja, det er jo så langt fra alle sammen, der har gjort dem. Det er ikke, altså, nogen af dem har jo fundet et gammelt instrument hos en maskentiser, og så har de haft det pansat halvdelen af tiden, ikke? Fordi at de ikke havde noget at spise, ikke? Så altså, de var jo ikke rige, de gamle jazzmusikere, men nå, det er også lige meget, men altså simpelthen det at finde muligheder, og det med det improvisatoriske
element, og det handler jo netop om at bryde fastlåsninger. Det handler om at bryde begrænsninger. Og det her er ren inspiration. Og noget af det, det kan man altså næsten læse, også vælge at læse som en analogi over skiflemusikken. Bare sådan starten af bogen. Den her lærerinde, der kommer til byen og møder den her lokalbefolkning. Og der står nogle underlige folk og kloger på ind på stationen. Hun har hørt, at lokalbefolkningen skulle være venlige. Hun synes egentlig ikke, de virker særlig venlige. Hun synes måske ikke ligefrem, de virker truende, men hun synes egentlig ikke, det er nogen særlig rar situation der. Hun står der, så endelig kommer der så en op fra godset i en bil og henter hende. Og puha, og han virker sådan set meget rar. At han måske så ikke er så rar, og faktisk er en værre grim kæl. Det finder man først ud af meget senere i bogen. Umiddelbart så virker han altså sød og rar, og tryg, og sådan, det er rart at sætte sig ind der i bilen ved siden af ham, og sidde og snakke lidt med ham. Og stedet er, og det er en meget, meget gammel egen, og der er en masse sådan fortidsminder sådan tilbage fra keltisk tid og sådan noget. Så vi har det her ligesom gammel engelske, helt tilbage fra, ja, meget, meget langt tilbage. Og så sådan ligesom det senere tilkommende. Og så kommer hun ligesom sådan det der friske pus inden fra storbyen, ikke? Det er sådan lidt ligesom jazz og rock and roll, der kommer over fra USA og blæser ind over det her engelske landskab, ikke? Altså, selvom hun så er en engelsk dame og på mange måder meget engelsk, der, hvor det måske er knap så interessant den her bog, det er, at der er en hel masse om høflighed og konventioner, og hun syntes, det var upassende at sige sådan og sådan, ikke? Og man har det sådan lidt, ja, okay. Nu er vi sådan lige tilbage i noget, der er meget engelsk, og som altså også lige ligger nogle år tilbage i tiden. Nu det med år tilbage i tiden, nu nævner jeg det med, den er fra 63, og altså lige er nogle år senere end der 56, 57, 58. Og det har naturligvis en betydning. Det er ikke så mange år, men det er nok, altså, når vi kommer til at skulle snakke om Brunos drøm senere, så bliver det endnu mere påkrævet, at vi snakker noget om det, fordi at man skal huske, at de der år, der sker kolonormt meget i musikken og på alle mulige andre planer, og i hele taget i samfundsudviklingen. Så der kan nogle få år betyde rigtig, rigtig meget. Så hvis bare, at noget er nogle få år efter noget andet, så er det født ud af en anden ånd. Og det skal man selvfølgelig være opmærksom på, at her nogle ganske få år betyder kolonormt meget, at det er et helt omslag, et helt hamskifte, et omslag af tidtiden, og derfor så står vi over for noget, der er født ud af en anden ånd. Men på den anden side set, så Irish Murdoch har tænkt og ment i 58, og hvad hun har tænkt og ment i 63. Hun er stadig den samme dame, og vi kender det med forfatterskaber over mange, mange år, at de samme tanker på en eller anden måde dukker op og går igen. Selvfølgelig bliver antastet fra nye vinkler, bliver tænkt igennem på nye måder, og man kan mærke en udvikling hos forfatteren, men hvor der stadigvæk ligesom er de samme kæpheste, der bliver angrebet. Og derfor er det så brugbart materiale. Og så kan man også sige, jamen altså i forhold til noget, der er lavet altså 40 år senere, altså så ligger det stadig tættere på. Så såren er lavet.